Som fiskehejre, der letter, fløj de hvide fugle nu i en lang kolonne hen mod Ahabs båd. Og få yards derfra gav de sig til at baske, og med frydefulde afventende skrig virvlede de rundt og rundt. Deres syn var skarpere end menneskers. I vandet kunne Ahab intet øjne. Men dybere og dybere spejdede han ned, og pludselig så han en levende hvid plet. Ikke større end en hvid væsel. Forunderligt jog den opad og voksede i omfang, indtil den vendte sig om og tydeligt røbede sine 2 lange, krumme rækker af hvide, gnistrende tænder, der steg op fra det uransagelige dyb. Rise now, ye white whale. Show us your crooked jaw. Show us your wrinkled brow. Rise. The birds. The birds! He rises! Jeg har valgt at lave en bearbejdelse af Moby Dick, og jeg har bedt nogle forskellige mennesker om at prøve at hjælpe mig med det på nogle forskellige måder, med nogle forskellige indgangsvinkler og perspektiver. Og det er jo alt sammen meget godt. Men lige nu tænker jeg rigtig meget over, hvorfor? Hvorfor gå i gang med at bearbejde den bog? Og hvad er det egentlig, den siger mig? Er det mere tanken om at bearbejde Moby Dick, der interesserer mig, end man kan jo sige, det er værket, en historie om menneskets kamp mod naturen, hvor naturen vinder til sidst. Det er sådan en meget simpel måde at se. Så er der også et andet spor, som er sådan en sætning, der bliver ved med at runge i mit hoved, som er, hvad er det, der driver os? Altså, hvad er det, der driver os? Lige nu har jeg sådan en fornemmelse af, at den handler om monomani. Altså, fordi bogen selv er monoman. Altså, den bliver jo fuldstændig vanvittig her, hvor der midtvejs i historien bare er fuld stop for handlingen, og så kommer der ellers bare det ene kapitel efter det andet, der handler om hvaler og filosoferer over hvaler og hvalfangst. Der er også en interessant kontrast mellem på den ene side den her ophobning af viden om hvaler, og så på den anden side projektet med at slå dem ihjel, og mere specifikt projektet mellem os med at slå Moby Dick ihjel, som jo ender med det her kunne også for mig på et sådan helt personligt niveau være en historie om, hvor dårligt jeg trives i sådan nogle mandlige fællesskaber, og hvor utrygt det gør mig. Hvordan kan vi vide så meget om naturen, og så samtidig gøre så meget galt? At der er så mange elementer i det her værk, som virkelig ikke går bare at sætte op på en scene, og som virker så fremmede og også på en måde komiske, altså hele det her sømands maritime lingo og piratagtige sprog, og altså det er jo helt ulideligt at forestille sig. Og så har jeg lavet en liste her over først, hvad er det svære ved Moby Dick i forhold til en bearbejdelse? Spørgsmålstegn. Relationer, eller mangel på samme, de er der, men de er sære. Ja, der er venskab, men en sær form for venskab. Ja, der er fjendskab. Hvad er gaverne og mulighederne ved Moby Dick i en bearbejdelse? Spørgsmålstegn. Hvordan det her publikums forforståelse. Altså titlen er allerede vanvittigt ladet. Det taler ind i et fælles mytisk rum. En fortælling om vores forhold til naturen, hvor temaet er sanseliggjort, mangel på handling. Der er stedvis masser af action, men det er svært at finde en bue, en overordnet fortælling, som binder det hele sammen, fordi den på en måde både er alt for indviklet og alt for enkelt. Og det, som altså, der er med umulige bearbejdelser, at de stiller det krav til os, at vi slet ikke kan som appellerer til moderne dramaturg, noget som helst. Karakterer, som er stærke og farverige og vilde. Jeg ved altså, deres klæske indtil den musik pip på åbent hav. Går her og sætter vand over til kaffe til det første møde med Ditlev. I denne her uge skal jeg mødes med Ditlev og Karen Maria og Charlotte. Og jeg aner ikke, hvor vi ender.
Og det er på en måde et meget godt udgangspunkt. Allerede er vi dristigt løbet ud på havets dyb, og snart forsvinder vi i dets kystløse uendelighed. Men inden da bør vi rette vores opmærksomhed mod en sag, der næsten er uomgængelig for den, som fuldt ud vil forstå de mere specielle forhold og henvisninger til Leviathan, der optræder i det følgende. Jeg vil gerne fremlægge en systematisk skildring af hvalens familieforhold. Men nogen nem opgave bliver det ikke, for her skal forsøges intet mindre end en klassifikation af elementerne i et kaos. Jeg synes, det kunne være måske et godt sted at starte, nu hvor jeg har bedt dig om at læse den her kæmpe bog. Bare lige at høre, sådan, hvad din oplevelse er af den her bog som læser. Ja. Men altså, min oplevelse er, at være blevet sat ved siden af den der, altså få den der bord her, man ikke gider have til en fest. Ja. Altså, det er virkelig min overordnede indtryk. Det er det der med sådan, som ikke ligesom kan finde ud af at balancere sin verden, og kan ikke ligesom finde ud af sådan, okay, hvordan det var at læse den her gang. Jamen nu læste jeg den jo med et andet og mere, hvad skal man sige, struktureret blik den her gang, ikke? Fordi jeg hele tiden havde i baghovedet, at om føje skal der faktisk ligge en eller anden sceneskitse, ikke? Før der har det jo været sådan, altså herligt bare frisættende, lige spændende. Men den her kan jeg ligesom nødt til at... Simpelthen i udgangspunktet som, bare som læser. Som vidunderligt komplekst. Ja. Og som at være på en rejse, og så samtidig, fordi der både ligger det helt sådan narrativ, der ligger hele sådan fortællingen i det, og så hele det der mere videnskabsbaseret, der bare gør leksikon. Altså der er jo et sted, måtte jeg konstatere, omkring side 200, hvor jeg hver gang går helt død. Ja. Simpelthen, hvor jeg tænker, sådan noget pis. Det gider jeg bare ikke, det her. Hvad er det for en genre, du skriver, ikke? Ja. Og på en måde kan jeg synes, det var pisseirriterende, og samtidig var jeg også ret begejstret for, at det er sammen med et menneske, som har sociale udfordringer. Ja. Altså sådan i forhold til at kunne indgå. Og slutningen var også en skuffelse, fordi man tænkte, du er ikke færdig, du gør dig bare færdig. For mig er der to indlysende veje, hvor den første er den nemmeste, fordi den er centreret omkring ACAP. Ja. Og lad mig med det samme sige, det er ikke den vej, jeg synes, man skal gå, men jeg vil egentlig gerne integrere den. For mig er der ligesom de der sådan tre forskellige eller sprog, ikke? Ja. Der er ligesom den der sådan... Det her som et narrativ om jagten på det sublime. Altså en allegorisk fortælling om det menneskelige begær efter et menneskeligt begær, der er utilfredsstilleligt. Ja. Så man kunne starte bogen. Ja. Nå ja, fedt. Så har jeg bare sådan nogle strukturting, og så har jeg bare sådan to dårlige idéer. Kæmpe størrelse er en stor projektionsflade for menneskelig begær, tror jeg. Ja. Og der tror jeg også, det er vigtigt, at det netop er en hval og ikke en kamel eller et eller andet, fordi den der, hvor de møder det der hvalskib, som har været ude på haven i lang tid, og den der beskrivelse af, det er sådan helt bladet af solen, ikke? Ja. Både skibet, men også mændene, der er ligesom fuldstændig sådan, det der sådan, var meget smukt, og så den der, så hvis man kunne blande det billede med den der. Men så lidt senere refererer han igen til, hvad der reelt skete med Pip. Og det er efter, han ligesom... For mig er der ingen tvivl om, at det er den historie, der virkelig suger. Når man falder ned i vandet og ikke kan se andet end vand. Altså total ensomhed der. Jeg tror, der står... lidt basic måske med den der hvalen som hovedkarakter også, fordi grundlæggende bare, det er så uhyggeligt. Altså de der måder, de molesterer den der hval på. Og sådan, jeg har sådan, sådan den drukner i sit eget, og den der sådan, og ind i øjet, og ind i det der... Bare sådan, jeg har bare kæft for det kamp. Altså sådan nogle kulturscener. Altså han skriver på en måde, så jeg får enormt meget sympati for de hvaler. Altså jeg har så meget empati i de hvaler. Jeg kan næsten ikke bære, når han beskriver, hvor blodigt det er. Om en måde at angribe værket på kunne være at adskille nogle af de her dimensioner, altså som man ligesom sagde, men det er en psykopædisk, det er en udstilling for eksempel, som man går igennem. Så det er ligesom den der med, at man kunne finde en struktur, så vi så sagde, at det er de her 9 møder med andre mennesker, eller hvad det ellers var. Men det er her på Starbuck og Stop. Performance lecture, ikke? Nå ja.
Det kunne ligesom være greb 1, ikke? Ja. Og så kunne der ligesom være Castellfiore, skulle jeg sige. Ja. Castellucci. Du ved, Castellucci altså et eller andet, vi springer en ko i luften på scenen, eller sådan, ikke? Ja. Altså sådan den måde at tænke på, ikke? Billeder på, hvordan ser den her ud? Er det et skibsdæk? Sidder de omkring konferencebord? Hvad nedlader det? Men jeg kunne lave rigtig mange koncepter, der kunne være super spændende. Det er det. Man skal bare altid spørge sig selv om, hvorfor gør jeg det med den her? Yes. Men der er kæmpe hav i sådan total, ikke? Og så et eller andet sådan detalje på skibet, sådan lidt Jesper Just-agtigt. Ja. Og så et eller andet ansigt og en eller anden voiceover. Ja, det foregår som August Rosenbaum. Diskussion, som udveksling. Nej, men hvor man tænker, hvorfor? Ja. Hvorfor har I taget den? Ja. Så man skal jo ind i noget kerne som og noget substans. Korrigere hinanden. Den har som performance lecture, Castellucci, Jesper Just, vi kender altså sådan. Du kender Martin Krimp. Down that line. Ja, hvor historien hele tiden ligesom... Den er ikke helt manifest. Ja, det er det. Der bliver ved med at være en masse sprækker, ikke? Finsk råbekor. Ja, den er god. Altså, ligesom sådan, så kommer der pludselig var sådan et råbekor, sådan en finsk råbekor. 20 mand ind på scenen, store, men altså for at have den der maskuline sådan, mindst 5 skuespillere at arbejde med. Ja. Altså 5 er jo godt, fordi det også kommer på den måde afspejler. Er det sådan, at tit når jeg skriver de tematikker, så skriver jeg ikke for et bestemt antal skuespillere. Nej, det kommer senere. Slags bevægelser, eller den her en følelse af mænd i flok, eller at være et lille samfund. Men om det er 2, eller om det er 4, eller om det er 5, der kører den der. Selvfølgelig ikke. Altså hvis man laver skal jo prøve at lave en dialog mellem Starbuck og Ahab. Det bliver the horror den dag, ikke? Så skal man virkelig have spidset blyanten for at den ikke... Det er så god. Det kan altså noget. Det kan noget. Det er sjovt. Tak for snakken. Jeg selv tak. Det var så sjovt. Det var skide sjovt. Det var rigtig sjovt. Og lærerigt. Så prøver vi at vælge noget. Det gør vi. Og det er fint for mig, at du ikke... Men jeg lader mit system for inddeling af valer stå ufuldendt. Ligesom den store domkirke i Køln blev stående med kranen på toppen af det uafsluttede tårn. Små bygningsværker kan fuldendes af deres første arkitekt. De virkelig store overlader altid slutstenen til eftertiden. Gud bevarer mig for nogensinde at gøre noget færdigt. Hele denne bog er kun et udkast. Nej, et udkast til et udkast. Tid, kræfter, penge og tålmodighed. Først vil jeg bare høre, om der er noget, nu ved jeg godt, du har været i en helt anden verden hele dagen, men om der er noget, du ligesom har tænkt på siden i går, eller noget, der ligesom er blevet hos Vand. Vand. Ja. Vand. Og vand. Men så har jeg tænkt på, altså, at det er jo ligesom, jeg tror, jeg har tænkt på, at det egentlig er sådan her, det vi ligesom skitserede sidste gang, er sådan noget scenekunst, som jeg savner, tror jeg. For jeg synes, det som jeg gik hjem med, var, at som jeg måske også ligger i sådan bogens, noget af det som bogen kan, når den er god, er jo, at den på en måde lidt sætter sit publikum lidt fri. Ja, hvis man har du gjort dig nogle tanker siden sidst? Ja, altså jeg har frem for alt sat mig til at skrive. Nå, fedt. Altså det er simpelthen, jeg tænker, det bliver... det er den eneste vej. Jeg kan ikke tænke mere. Det foregår i hvert fald, mens jeg det foregår, mens du skriver, ja. Så nu jeg kunne godt tænke mig at prøve, jeg vil bare skrive den liste ned, vi sluttede af med i går. Og så vil jeg prøve at bunke nogle ting lidt, fordi jeg tror, at der er nogle ting, som ligesom er i familie med hinanden, i det vi skrev. Absolut. Har prøvet at skrive en rigtig dialog mellem Starbuck og Ahab, altså den lige inden den store jagt, ikke? Og så har jeg lavet en viskesamtale, hvor de kigger ud over et spørgsmål, der er hos mig, det er, hvad det er, vi vil undersøge. Fordi det kommer til at definere lidt. Og så begyndte jeg på råbekor med megafon. Altså de ting, der står øverst, og også de første ting, du tager fat i her, er måske også dem, der er
altså, som jeg kunne have mest umiddelbart lyst til at tage fat i. Ja, de svære af dem. Ja. Ja, men jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Altså, fordi det vil sætte os på en prøve. Jamen, jeg var bare delt op som dig, men så prøver jeg ligesom at skrive sådan ned, når jeg bare skrevet æstetik, og så skrevet greb, altså som ligesom har performance, kan du sige, at sejlstruktur bliver ikke programmusik. Det er spændende at lave en mere realistisk dialog, som mellem Starbuck og Ahab. Det vidste jeg godt, da jeg begyndte på det. Det er, hvordan bevarer man det høje sprog, samtidig med, at det ikke virker opstyltet. Ja. Altså, hvordan bringer jeg en form for realisme ind i det? Når man skal arbejde i stor skala, og ikke kan gøre det, så gør man det modsatte. Altså, så jeg har sådan en fornemmelse af, at vi skal trække det ned i en lille skala, og finde ud af at gøre det lille til det store. Hvad med lyd i stedet for? Altså, kunne det være... en mikrofon helt tæt på, så det var fint. Ja, så hvis man køber... Hvis jeg køber nogle koteletter. Ja. Eller måske mere også noget kylling. Altså noget, helvede. Fordi det er sådan lidt klamt, at det ligner så meget dyr. Ja. Der kan du også ligesom, du kan skære, du kan også bare sådan knække dens knogler. Ja, og hvis ikke, så bare nogle opvaskebaljer. Ja, det tænker jeg også. Altså, stik nogle hænder ned. Altså, det er bare, det er meget mærkeligt. Ligelandet og sådan noget, ikke? Ja. Hvordan får man sådan nogle metaforer? Det er så, du siger ræb, for jeg tænkte, der er et eller andet med at bruge et tog. Ja. Eller noget ræb, også når vi skal til at slå et dyr ihjel. Ja. Altså er det noget med at... Eller et eller andet, altså de skal ligesom have noget, hvor de smører hinandens hænder i, og publikum også får lov at smøre hinandens hænder i. Altså rent fortælle, eller en ren Martin Krymp-form på en måde, hvor de fortæller en historie frem. De taler om Starbuck og Ahab. De er aldrig Starbuck, for eksempel. Det er jo også sjovt at prøve. Togs på noget, og så dykker de under vand og kommer op et andet sted. Nå ja. Lidt med havfornemmelse. Ja, det er rigtigt. Hvordan har en horisont, som jo også... Nå ja, altså i stedet for at ligesom have en linje. Former, hvis du siger Crimson form og sådan noget. Der ligger noget svagt og intellektualiserende i at gøre det på den måde. Og det, man kan sige meget om Moby Dick, men sval, det er den ikke. Den er jo hysterisk. Så det har jeg da tænkt meget over, hvordan er det? Okay, jeg har en ramme-idé. Jeg tænker, hvis vi nu er oppe i alt om valen, de kommer ind, han sidder sådan her og ved ligesom, nu skal han, altså på, alt muligt er sket, vi har lavet video og sådan noget, og så kommer han ind igen, og så tager han bogen der, hvor han har spildt den, og så han noget blod på hænderne. Nå ja. Og så lidt efter lidt, så begynder det blod at blive smittet af på de andre, og så kroppe støder sammen, og til sidst... kan du prøve at læse op for mig, hvad vi har? Og måske, jeg ved ikke, om video, 2 kameraer, videomix og projekter, 2 gange videolamper. Lyd, 1 shotgun-mikrofon. Hvilken vej synes du, vi skal vende rundt? Jeg kan ikke huske P2 på den her. P2 er... altså, det kan være noget, sådan her, mennesker faktisk kigger på hinanden, og ikke på os. Ja. At man også kan prøve det. Ja. Så problemet jo fra Melvilles hånd, at det vi mener er dialoger, meget ofte er kamuflerede monologer, hvor den anden er stikordskiver. Ja. Og der bliver jeg nødt til lige... Okay. Alright. Fedt. Yes. Gode gamle P2. Ja. Der er også en dør også. Det er ligesom om de der døre er ikke så fede på... Nej, på et skib. Men ellers jeg lavede den her plan. Ja. Fedt. Der er ligesom en workshop, med scenerne, hvad vi gør, og så ligesom en tidsplan. Yes. Og så sådan en det er godt. Jamen, skal vi så ikke sige, at det var det? Jo, for i dag? Og så vil jeg bare glæde mig til at læse noget der. Ja. August. Det bliver skide sjovt. Det bliver sjovt. Ja, og det er så. Jamen, det er også en kæmpe gave. Det gør vi. Fedest. Så er det til en side. Så er det til en side. Gå omkring i storbyen en drømmeagtig eftermiddag i sabbaten. Hvad ser du? Som tavse skildvagter rundt om byen står tusinder og atter tusinder hensunket i drømme om havet. Nogle står lænet op mod stolper, andre sidder på molehoveder. Nogle kigger op over skanseklædningen på skibe fra Kina. Andre er højt til værs i rigningen, som om de stræber efter endnu bedre udsyn mod havet. Men alle er de landkrabber, til hverdag stængt inde mellem murpus og vægge, bundet til diske, navlet til pulte, sømmet til skrivebord.
Hvordan går det til, at de grønne marker er forsvundet? Hvad bestiller de her? Så er der sådan 20 minutters tid til Adam og Aske og Anders og Trygvi og Mathias kommer, og vores workshop går i gang. Og i dag er det med Karen Maria og Karen Marias tekster. Og jeg har brugt formiddagen her og også lidt af fredagen på at gøre klar i rummet. Så nu er her, for eksempel står jeg ved et rekvisitbord med en masse bøger, en kæmpe mønt, og så er der nogle lommelygter, kostymer her, teaterblod, poloshirts, to flasker, noget tøj, der går med for blod på sig, og lidt dejligt at se jer. Fedt, at I kunne være med til det her, den her undersøgelse. Det er jeg virkelig glad for. Vi kommer til at lave enormt mange forskellige ting i løbet af de her 3 dage, vi skal tilbrække sammen. Det vi skal prøve i dag, det er, at det starter med, er, at Karen Maria og jeg har holdt nogle møder, og Karen Maria har skrevet noget tekst. Og det er teksten, der ligesom bliver udgangspunktet. Er der andre, der gerne vil have printede udgaver af det her? Might gerne. Ja, der ligger printede udgaver. Så ligger der sådan kapitel for kapitel her. Gulddublonen her, det er en undersøgelse af, kan man skrive, en regulær spillescene med Ahab og besætningen og Starbuck og ligesom hele flokken, men som en regulær situation. Setologi er en undersøgelse af det her leksikalske og af diskussionen som form, kan man sige. Så har vi Stop dræber en hval, som er skrevet som et råbekor og ligesom undersøger et stiliseret poetisk sprog. Og så har vi Ahab og Starbuck samtale, som er et psykologisk drama, kunne man sige. Og endelig håndtryk, som er, ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde det, sådan en fælles hyldest til det her fantastiske spermacet, som de udvinder af hvalernes hjerner, som så går over i en viskesamtale, hvor de taler om alt det forunderlige, der findes nede i dybet. Altså nogle ikke med den beskidte. Så ser jeg bare rundt omkring i det her rum, laver et eller andet udgangspunkt, et sted I er fra starten af, siddende, liggende, stående. Okay. Værsgo. En hvid hval, hold godt øje med hvidt vand, hvis I ser så meget som en boble, så vejer sko. Er det forstået? Ja, kaptajn. Er det forstået? Ja, kaptajn. Der er ikke noget område i zoologien, der er så kompliceret som hvaler. Ja, langt ind i de natlige drømme. Se alle englene står med hænderne fulde af spermacet. Og en skjult herre, en grusom mester, der hersker over mig. Så er jeg imod al kærlighed og længsel. Presser mig selv frem. En kernefamilie, hvor sang og leg og børnedom står i centrum. Hvem er det, der løfter den her op? Er gå ned. Gør, nu er det klar. Rapporter. Angrib. I deres egen sælsomme verden. Derovre er et krokodil. Tak. Tusind tak. Fedt. Skønt. Man altid kan introducere nogle idioter, der har påstået noget. Ej, det er jo nu klart. Det vil vi aldrig, vel? Fuck, det var mig. Yes. Altså, det der, den der glæde. Det var mig, der så den. Altså, den søde, og så til at sætte over. Scenen også handlede om, at Ahab forsøger at få Starbuck til at overtale sig, til at lade være. Altså, Hans tekst er sådan en post-koital samtale. Nu ligger de her tilfredsstillet. Ja, altså, så visker lidt hende i hinandens øre. Ja. Det kunne godt mærke. Jeg gør det jo tydeligvis ikke. Så kan du
Kom med det sidste argument, ikke? Ja. Fordi nu er det en kvinde, der får lov til at lave noget. Den der har draget den der beskrivelse af, sådan at der altid er noget i alle mænd, der ligesom kalder den til havet. Den der fortabte sjæl, der ligesom skal ud i det ukendte for at finde noget. Eller sådan, han rammer jo allerede fra starten af et eller andet, der er sådan meget super relaterbart. Taler til den fortabte mand. Og den her mand, der bare tager ud og slagter. Altså, det er meget voldsomt. Så sidder jeg rundt på bordet heroppe i Kar, den retning. Så kan jeg mærke, at det fungerer bedst for mig, eller følelsen i hvert fald være, når vi er enige om, at det er dig, der ikke rigtig helt er med på den her. Så der er nogen, der skal mansplaines på en eller anden måde. Ja. Jeg kunne måske også, altså hvis man lavede sådan en udgave, som hed, I er blevet inviteret ind i radioen. For at, altså der er fået set en hval op ved Limfjorden, og nu skal vi have en Vi skal have rigtig mange tak for i dag. Kæmpe fornøjelse. Tak til Karen Maria. Flying men, closer! He'll not escape! Thunder and hell, what's wrong with you? Så går jeg her og er ved at gøre klar til, at Ditlev kommer om 20 minutter. Det er workshop-dag nummer 2. Og i dag har vi jo sat os for faktisk at lave en helt lille forestilling, som vi viser for nogle studerende til sidst på dagen. At vi ligesom tager også et ekstrakt af den sådan overordnede sådan kompositionsform, der er en masse møder mellem ting, og så vi bare oversat det til noget, som vi skal noget til, som er en scenekunstnerisk sprog, ikke? Så har vi ligesom haft sådan om den her, som handler om det her skib, det laver vi som Jesper Just videoinstallation, og det her, det laver vi som en Castellucci værk, og det her, det laver vi som Tubiring ville lave det. Som Tubiring ville lave det. Og det her, det laver vi som fransk programmusik, altså så det er ligesom, det er virkelig sådan nogle genre med skodder imellem, hvor ideen er netop også i sådan en montage-tankegang, og hvad er så ligesom den der tredje punkt i trekanten, som sidder og kigger på, at de her to ting mødes. Hvad sker der så, hvis vi ikke ligesom har lavet grunden til, at de mødes andet end, altså at det tematisk hænger sammen, ikke? Eller så. Så det er ret forskellige ting, og det er også ligesom mening, kan man sige. Ja, det er præcis. Her er manus. Nu kan jeg distribuere det. Og det består mest af hvidt papir, hvor der bare står hvor der bare står ligesom hvad grundideen er, nogle gange mere udførligt end andre. Så nu vil vi bare gerne lige gå det igennem her. Nu har jeg skrevet her, at det starter med, at vi kommer ind, publikum kommer ind til scene 1, hvor Aske sidder over på den stol der og læser i cetologikapitlet. Jeg ved, dit yndlingskapitel. Ja, det er det jo. Det første her kalder vi en form for performance lecture. Det som er tanken er sådan set, du læser cetologikapitlet, mens publikum kommer ind, måske lidt før. Når forestillingen starter, stopper du med at læse, og så skal du fortælle alt, hvad du kan huske. Okay. Om hvad de hedder, hvad for nogle kategorier de er i, hvad der kendetegner den ene valg over for den anden valg, hvordan de ser ud. Selvfølgelig på en spændende måde. Ja. Når 5 minutter er gået, så har vi, I får et eller andet cue, I står og venter et eller andet rundt om hjørnet et eller andet sted herude. Og så, når der er 5 minutter gået, så går I bare ind i rummet. Så kommer scene 2 til noget helt andet. Scene 2 kalder vi for Det sporløse hav. Det er en videoinstallation, som bliver produceret live af jer sammen. De billeder, vi gerne vil blande, er sådan et billede af et vidsvinket ansigt. Jeg fandt også noget tov, som ser enormt smukt ud på videoen, ligesom en hånd på noget tov. Billeder af vand. Vi har noget vand, et kar. Jeg har også lavet en lille sol med et lommelygt. Nogle planker har vi. Så vi prøver at lave sådan en meget poetisk billede af tab og sorg og det der endeløse dyb, som havet er. Så kommer vi til scene 3.
som er jagten. Og det er et råbekor, og det er et råbekor, vi allerede kender. Nemlig det, Karen Maria har skrevet. Vi kommer ind og står med nådestativer. Og fremfører det. Altså, så det var en kontrast imellem det meget civiliserede, som på en måde en koncert er. Og så ligesom vanvittigt og altså kom helt ud i det der. Ja, okay. Men inden i en ramme, som ligesom er meget stringent. Scene 4 kalder vi for partering. Så tanken er, at alle ifører sig hvide sådan dragter. Og så Trygve og Mathias er de sådan ret koreograferet rituelt parterer i supermarkedskylling, som kommer ind i poser det hele. Altså den skal ligesom, posen skal åbnes, den skal ud, og så skal den skæres i alle sine dele og lægges på et fad. Så kommer scene 5. Moby Dicks monolog. Der står kun i manus her. Anders sidder afslappet i en lænestol og fremfører Moby Dicks monolog. Så kommer scene 6, som vi kalder for mandgruppen. Tak fordi I er kommet. Hvis I tager en stol og kommer herop og lave en cirkel. Tanken er ligesom, det er en situation, hvor man deler nogle rigtige personlige oplevelser. I dag skal vi snakke lidt om, hvad vi længes. Skal publikum også dele noget? Ja, det tænker jeg ville være dejligt, hvis vi kunne i hvert fald nå at få en til at dele noget. Jeg er for nylig blevet far. Det er også noget med det der, der er noget køligt i det der med tiden, for det er også det, at man lige har fået en eller anden publikum til at sige, jamen det fandme også min far, han var også bare bang! Ja. Tiden er gået. Scene 7 er en reference til det der kapitel, vi også snakkede meget om, også arbejdede med på gulvet. Altså det her, der hedder egentlig Den Store Armada, men det er, hvor de ser ned på alle de her dine valmødre og de her unger, og altså hele det liv dernede. Så foreslog Ditlev, det kunne være programmusik. Altså ligesom, hvad nu hvis man bare lavede et stykke musik, der forestillede det. Så der er en, der går op og skriver kapitel 87, og så kører alle klaveret ind. Ja. Ditlev sætter sig og spiller. Så på et tidspunkt er det bare en af jer, der går hen. Så kommer der noget her. Nu kan I se, nu er jeg lidt på skiderne, ikke? Det er 2 versioner. Men jeg synes faktisk, at nummer 1 er den stærkeste. Fordi tanken var egentlig, at Ditlev og jeg ville have optaget på vores telefoner en video af vores børn, der leger alene. Fordi vi tænkte på, altså noget, der handlede om de her efterladte, altså deres koner og børn derhjemme. Nu vil jeg lære det med sparke. Ellers så kan jeg vise en nyfødt. Ja. Har du fået en nyfødt? Eller ny. 3 uger. Vil du gerne? Nej, du kan spille det fucking ægte. Så kommer scene 9. Tanken er, at alle forlader rummet. Undtagen Aske, det er sådan et callback til starten. Okay. Du tager bogen, og så har du også sådan, jeg tror, læderjakke der. Så er du af her. Ja. Herre, mester og grusom, ubarmhjertige kejser, er det som
behersker mig, så jeg imod al kærlighed og længsel bestandigt og nådesløst jager og presser mig selv frem. Det er sådan en form for Shakespeare-monolog, men læst højt af bogen. Og have en store lige lag rullet videre, som det rullede for 5.000 år siden. Og så slutter det der. Og tak. Tak skal I have. Og tusind tak, fordi I kom. Det var dejligt at spille for jer. De af jer, som har tid og lyst, må meget gerne lige blive hængende lidt, så vil jeg rigtig gerne snakke lidt mere om det, I har oplevet. De af jer, som skal noget andet, I er velkomne til at gå. Men tak for det. Og mange forskellige æstetiske billeder og eksperimenter. Jeg tror, jeg vil på et tidspunkt begynde at lede efter en overordnet dramaturgi. Ja, jeg føler lidt at formen på det for mig blev det næsten som at I undersøger noget forfra hver gang, på en måde. Så det bliver ligesom ikke en vinge. Uden nogen form for forklaring eller indføring i, hvordan babyvideoerne har noget med Moby Dick at gøre. Altså, så tror jeg måske, jeg vil blive en lille smule utilfreds. Jeg vil jo gerne have en fornemmelse af at have set Moby Dick. Jeg aner ikke, om jeg har set Moby Dick, tror jeg, udover. Stemninger i det, at den her længsel mod at fange det, vi overfører til den her cirkel, eller længsel mod... Altså, der hvordan er det der længselstematik? Hvor sidder det henne i historien, for eksempel? Det vil jeg gerne have, tror jeg. Og så var jeg meget interesseret i, at det følger var en rød tråd, jeg hele tiden kunne vende tilbage til, men at der ikke var nogen mening med det. Men også besættelse, og også den her sådan, følelse af ensomhed og isolation, men også den her meget sådan maskuline, hårde, voldelige, ubehagelige sådan, havnemiljøet og ræb i hænderne og blod og sådan noget, over til et enormt ærligt rum, hvor der sidder en masse mænd og siger, jeg føler alt det her. Jeg synes, det var et sindssygt rum, I skabte lige der. Altså, det var et helt vildt rum. Og så fucker I med det på den måde. Og selvom jeg ikke sagde noget i det rum, så følte jeg mig bare sådan helt vildt stukket bag. Overshared, eller sådan noget. Ja, overshared alt for meget. Og var sådan, fuck, nu tager alle de her mennesker en bid af sådan noget meget ærligt. Der hvor det der råbe noget, men det var fedt, fordi der var nogle af de der replikker, der var meget sanselige og sådan oplevende. Så var der den der råhed fra besætningen, der bare sådan smadrer rummet fuldstændig, og øvrigt også på trommehænder, tror jeg. Altså, det var... Hold da op. Det var... Men jeg kom til at forestille mig, at det var varmt. Der var et eller andet vildt varmt over at sidde og så dominerende og drikke mælk. Det var bare det. Det var bare virkelig... Det har jeg bare ikke tænkt over at kunne være. Der er så mange enkeltstående scener på en eller anden måde. Jeg synes nærmest, vi har næsten nævnt alle scener nu. Fordi jeg synes også, at startmonologen var meget enkeltstående. Så på en eller anden måde, så gør den her opbygning også, at der er mange totalt forskellige indtryk, alt efter de helt totalt forskellige setups. Altså, hvilket gør det sådan meget huskbart. Det var spændende at være om sammen, ja. Og det er ikke så tit, jeg oplever det. Men det eller måske ikke fordi det er jer, men bare generelt, når jeg taler. Altså, jeg synes, det var meget levende og meget sanseligt. Det synes jeg var vildt spændende. Tak. Tak fordi I ville blive og snakke med os. Tusind tak. En afdød profet og seer i hans hjemland havde skabt disse tatoveringer. Og med hieroglyfferne på Queequecs krop havde han nedskrevet en fuldstændig teori angående himmel og jord, og desuden en gådefuld afhandling om kunsten at erkende sandheden. Queequeg var derfor i sig selv en gåde, der skulle løses. Et forunderligt etbindsværk, der end ikke evnede at tyde sine egne mysterier, og det skønt hans hjerte bankede op og ned af dem. Det var derfor disse gåders skæbne, at de engang skulle smuldre bort sammen med det levende pergament, hvorpå de var indridset, og til det sidste forblive uden løsning. Og nu er jeg så nået til dag 3, den sidste workshopdag, hvor vi har fokus på det fysiske og det koreografiske, og hvor Charlotte Munksø kommer og arbejder med skuespillerne sammen med mig. Så det er mere afdække, afsløre og nærme sig noget. Mærke, hvad det kan.
Og så har jeg lyst til at fortælle jer, at i sommer underviste jeg nede i Italien, som jeg har gjort mange somre. Og der var der en ung studerende fra Bruxelles, som fortalte, at når han stod ude på en strand og kiggede ud over havet og så horisonten, så besvimede han. Altså, der var et eller andet, han kunne slet ikke have det. Og så fortalte han, at det gjorde hans far også. Og det var der flere i familien, de kunne simpelthen ikke. Og det er jo, men det har jo en eller anden indflydelse på en, det der kæmpe hav. Og så se det der ud i eternity. Ikke? Altså. Så dels er der den her jeres kontakt med vandet, og hvad det gør. Noget med de bevægelser, I laver dernede, og også lyden. Den lyd, I kan lave dernede. Det er oppe her, og det er nede. Og de arbejder med et element af vand. Man holder vejret nede, og så ovenpå. Og om det er gennem svømmebevægelser eller noget mere grad af abstraktion, det er jo helt op til jer. Jeg har lyst til at se den sidste variant af det her skib her. Det er bare, at I spreder ud og står, så I lige præcis vil kunne nå hinanden med skibet, men I står stille. Ja, så er det godt, det er under den position også se, hvad jeres stemme kan. Lyden er blæst. Og det, jeg synes er interessant, når man er på skibet, det er, at der er alt den tid i verden. Altså hvert sekund fylder mere end et sekund. Det er jo kæmpe stort, altså det at kunne overmande sådan et kæmpe stort dyr, det kræver jo... Det er jo instinktivt. Ja, det kræver jo, at man gør sig selv lige så stor på en eller anden måde. Altså. Det er glat og færdig på nu. Tak. Super. Jeg går her og er på vej hjem fra den sidste workshop-dag. Og den sidste dag i rækken af de her undersøgelser. Og jeg har hovedet fuld af billeder. Men der er et billede, jeg ikke fik set. Og det er sådan et billede af, som jeg har tænkt på i nogle dage, af de her mænd, den her flok af mænd, som kommer imod os.
som om de er på jagt efter den her hval. Og mens de kommer imod os, så transformerer de sig til hvalen. Altså til sammen bliver de til Moby Dick. De er Moby Dick. Det billede kunne jeg godt tænke mig at se.